Så vil jeg gerne vise jer lidt om Basic Combat og Movement i Star Wars Legion. Vi har herover en Rebel Resistance, Mandalorian Resistance. Vi har en AT-AT med en flamer på. Vi har Din Djarin, der står her. Hernede har vi en stor klonenhed, og vi har også en Barkspeeder herude på fløjen. Hvis nu vi siger, at det er rebellernes tur, så kan de, fordi at den her har en Face-Up Order Token, vælge at aktivere den. De kan vælge at aktivere Din, fordi han også har en Order Token, eller de kan trække i deres pose efter en token, der gør, at de kan aktivere herover. Det kan også være, at de har andre enheder, som derfor kan blive trukket op i posen, når de trækker. Men nu lader vi som om, at vi trækker en Special Forces, og det betyder, at vi må aktivere vores Mandalorians herover. Så tager jeg og lægger min Order Token ned face up, sådan der. Og nu er de aktiveret, det betyder, at nu har jeg 2 actions til at gøre noget med dem. De kunne rigtig godt tænke sig at skyde på de kloner, der står hernede. Deres unit card siger, at de har range 2. Så det vil sige, at jeg har en unit leader, der står her. Jeg måler nu for at se, er de inden for range 2? Det er de ikke, de er for langt væk. Så kan jeg ikke skyde. Hvordan kommer jeg så til at skyde? Det gør jeg ved at bevæge mig tættere på. Jeg tager min toer og siger, at jeg vil gerne bevæge mig tættere på for at kunne skyde. Så jeg tager fra min unit leader og måler og sætter ham herhen. Og nu skal jeg tage resten og sætte i cohesion rundt om. Dem sætter jeg herover, fordi jeg kunne godt tænke mig at udnytte det cover, der er herovre ved den her, kasser. Så de stiller sig nu sådan her. Jeg kan da sætte en. Nej, vi lader ham stå her. Sådan der. De kan nu skyde hernede med deres anden action. De skyder med 2 sorte hver. Det vil sige, at jeg tager nu 8 sorte attack dice, 2 sorte per model. Ruller mine terninger. Og ser, at de scorer 3 crits, 3 hits og 2 blanke. De har ikke nogen modifiers, det vil sige, de har ikke nogen aims eller lignende at skyde med, så vi fjerner de 2 blanke, de er ikke noget værd. Så kigger vi på klonerne hernede og konkluderer, får de cover. Hvis vi kigger på den her, så er der kun én model i enheden, der er tæt nok på til at få cover af den. Så kan vi tage den her over og vurdere, er der nogen, der er tæt nok på den. Der er i hvert fald ikke 50% af enheden, så den er faktisk ude af cover, den her klonenhed, der står hernede. Så de skal nu rulle deres saves. Og de saver via deres unit card, som vi kigger på, med røde terninger. Så de tager nu 6 røde terninger. Vi skal ikke til at slå op i nogle charts eller noget. Vi ved, der er 6, vi skal rulle saves på. Så tager vi 6 røde terninger og ruller det. Vi tager lige og lægger dem her. Således. Det var et rigtig, rigtig godt rull. Så hvis vi kigger her, så får de 4 almindelige saves. Så det vil sige, at de 4 går ud med dem. Så har de 2 searches, og igen kigger vi på deres unit card, searcher de, og det gør man altså hernede, nu er det ikke lige dem jeg har her, men hernede kan du se om de searcher. Det gør kloner ikke, så det vil sige, at de tager 2 wounds, men klonerne i det her tilfælde har en search token. Search tokens betyder, at de må vælge at flippe en af dem her, hvis de har en search token. Har de 2, må de flippe begge 2. Så det betyder faktisk i det her tilfælde, der dør 1 clone trooper. Man vælger selv, hvem man vil have fra enheden, der ikke overlever. Så jeg tager ham her, sætter det til siden, og så får de altså en suppression token. Suppression er det, der gør, at man bliver mindre effektiv som enhed, hvis man har mere end sin courage value. Det var rebellernes tur herover. Så fjerner vi lige vores terninger. Og så er det altså klonernes tur. Klonerne har nu konkluderet, at de her år er gået, derfor er de ikke så farlige med den her tur, men man er noget bekymret for den AT-AT, der kommer herop, fordi den har en flamer på. Så klonspilleren vurderer, at det er vigtigt for mig at få skudt på ham herop. I det her tilfælde har man en suppression token, som vi snakkede om før, på enheden. Når enheden, fordi den har en face-up order token, behøver man ikke trække i sin pool, vælger at aktivere, så vipper man den ned, og nu skal man rulle for at se, om man kommer af med sin suppression. Og vi ruller en hvid terning. Er der farve på, som i det her tilfælde, så må man fjerne sin suppression. Og så sker der ikke videre der. Man ruller 1 terning per suppression, man har. Havde man haft sin courage value, altså den gule, som I finder på unit cardsene i suppression tokens, jamen så var man altså suppressed. Altså her på Obi-Wan for eksempel kan I se, at han har 3, så havde han haft 3 suppression tokens efter rullet, så havde han været suppressed. Så får man kun 1 action. Havde han haft det dobbelte, havde han været panicked, så får man ingen actions. Man får lov at fjerne op til sin courage value bagefter rullet,
hvis man er panic, og så bliver man stående, hvor man er, og flipper sin token ned. I det her tilfælde har vi nogle kloner her, de vil rigtig gerne ud og skyde på den her flamer, så fordi de kan godt skyde på range 3, så er han fin i range, fordi vi kan se, det er faktisk range 2 der, så lige en ekstra på, så er der masser af plads. Problemet for klonspilleren, det er, at lige nu har han kun 2 modeller, der kan se den. Unit-leaderen skal kunne se, det er ham, der står her, det kan han. Og det vil sige, lige nu kan han skyde med 2 sorte terninger. Så for at få alle modellerne til at skyde, så er han nødt til at tage et move. Så derfor tager han en move hen bag ved den her barrikade, og så tager jeg resten her, og dem må jeg så placere i cohesion. Det her er en stor squad, det vil sige, at jeg har fået sådan en stor squad upgrade, så er cohesion faktisk range 1, så det bliver lige en kæmpe stor cohesion. Vi siger ikke, at meget spredt ud er godt, men det kan man. I det her tilfælde, så rykker vi alle vores troopers hen, og vi har også et heavy weapon her. Og nu kan alle se, så nu må alle skyde på den her AT-RT. Og de er i den her gruppe 8 almindelige kloner, og de giver hver en sort. Og så har vi det, der hedder en Z6'er herovre, den giver 6 hvide. Så tager vi og ruller vores terninger, og vi kigger her. Og vi har scoret os crit, hit, search. Og der kan vi altså se, at igen, klonerne searcher ikke i hverken offense eller defense, så de her 3 kan faktisk ikke bruges til noget. I givet fald, klonerne havde haft en aim token, eller en klonenhed, der stod ved siden af, havde haft en aim token, så må de låne en anden enhed, bruge deres egen, så må man rerolle 2. Så i det her tilfælde prøver vi lige at rerolle 2. Så fik jeg et hit og et crit mere, fordi den havde lånt fra en anden enhed. Det må jeg kun gøre én gang per angreb eller per defense med clone troopers. Det må andre her ikke gøre, det er vigtigt at sige. De her search tokens, dem kan vi ikke gøre så meget ved. Havde man nu været en Rebel Trooper unit og havde rullet det her, så måtte man lave dem automatisk om til hits. Det vi har her, det er crits. Crits er gode imod armor, som den her har, fordi de bliver ikke fjernet. I det her tilfælde har en AT-RT armor 2. Det betyder, at de første 2 hits, hver gang der bliver skudt på den, dem må man fjerne. Og nu har vi altså tilbage 5, der skal rulle saves på. Så vi tager nu for vores AT-RT 5 hvide, fordi vi på dens unit card, som vi har her, kan konkludere, at den forsvarer sig med hvide terninger. Så vi ruller nu 5 hvide terninger i forsvar. Og i det her tilfælde har vi et save, en search og 3 blanke. Vi kan her se, at den searcher i defense, så det er uanset hvor mange searches der er, så må jeg lave dem om til skjold. Så jeg har 2 saves, 3 skade. Det betyder, at den tager 3 wounds. Så lægger jeg 3 wounds ind på den, og det er nu den skade, den har. Havde de opnået 4 skade, så havde den været damaged. Og damaged betyder, at den skal rulle en terning hver gang, dens tur starter, for at se, om den har 1 eller 2 actions. Så det er noget, man skal holde øje med på vehicles, fordi de ikke har en courage value. Det var deres tur hernede. De lægger togen ned, og slut. Så er det rebellens tur. Og han vil rigtig gerne, fordi at han har en face-up order token, få aktiveret den her AT-RT, før der kommer en speederbike hernede fra hjørnet af her, flyver rundt om og angriber. Så som rebel, så tager han nu og siger, at den vil jeg gerne aktivere. Fordi han ikke fik 4 skade og derfor blev damaged, så har han 2 actions. Sådan en flammekaster har kun range 1. Det vil sige, der kan vi ikke skyde. Vi er nødt til at bevæge os først. Derfor kan den ene damage, de ikke fik igennem her, være utrolig vigtig for, hvad der sker. Vi tager her og går lidt fremad med vores AT-RT. Det var 1 ud af 2 actions. Så ser vi, om den er kommet inden for range af klonerne. Det er den. Så må den altså skyde på de kloner, der står hernede. Sådan en flammekaster der, den er ikke sådan at spøge med. Den skyder med 2 sorte per model i den forsvarende enhed. Vi tæller 9 styks. Så kan vi hurtigt sige, at det må blive 18. Og det vil sige, at jeg har 12 her. 12, 14, 16, 18. Så hvis man godt kan lide at rulle terninger, så kan Star Wars Legion stadigvæk godt være noget for dig. Hvis det er de her store dice pools, der bestemmer noget. Bare husk at tage en flamethrower med, så kører det. Vi ruller. Og vi kigger nu her på og ser, at vi har 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7 hits og 3 searches. Og hvis vi kigger på unitkartet på ATRT'en, så kan vi se, at den searcher til crits. Så de her, de er crits. Så de havde også virket imod en eventuel armored vehicle. Så har vi et cover roll, og det vil sige, nu kigger vi på enheden hernede. Er den i cover? Ja, det er den. Den er indenfor, så den vil få cover af den her barrikade. Men ærgerligt for klonspilleren, så kigger vi på dens flamethrower, som er en upgrade, der vil være her ved siden af. Hvis vi tager den fra Tabletop Admiral, der står den her blast. Blast, det går igennem cover, det vil sige, at jeg får ikke lov at rulle mine ellers normale hvide terninger i cover. Hvis jeg havde måttet rulle cover, så måtte jeg nu rulle 8 hvide terninger. Alt med farve fjerner et hit, så havde jeg rullet 3 af de 8, så havde jeg fjernet 3 hits. Og nu skal jeg altså kun rulle 8 saves. Men fordi jeg ikke må rulle cover, fordi mit våben har blast, så er det altså det fulde 11 røde terninger, vi nu skal rulle i saves. Så her var de første 6, 9 og 11. Sådan der. Og så ruller vi dem. Og vi fik en ordentlig flok saves. Der 4 blanke, dem fjerner vi. Og så har vi nu 6 saves og 1. Så de 4 blanke ved vi er 4 wounds, dem tager vi. Så har vi en search. Havde vi haft en search token, eller en vi kunne låne fra, så kunne vi have brugt den. Det har vi ikke, så dør der en mere. Så der døde faktisk nu 5 ud af de 9, der var tilbage hernede. Så har ATRT'en gået. Den ligger den der. Og så er vi videre. Så er det klonspillerens tur. Og det er den måde, vi spiller Star Wars Legion på. Det vigtige her, det er, når alle enheder har aktiveret en gang, altså når alle tokens er vendt face down, så er runden forbi. Så har vi kortvarigt det, der hedder en cleanup stage. Cleanup er der, hvor vi fjerner fra alle enheder de grønne tokens, som de måtte have, de ikke har brugt. Aim, dodges, standbys og også search tokens. De bliver altså fjernet i slutningen af runden, medmindre man har et kort, som kan gøre, at man beholder den, for eksempel Vigilance. Man fjerner fra alle enheder en suppression token, medmindre man har kort, der gør, at man vil fjerne en ekstra. Så kan man fjerne en i slutningen af turen. Og så samler man selvfølgelig alle sine order tokens ind, så vi er klar til en ny runde. Og så går vi i gang med at score point ud fra vores missioner. Og så derefter, så er det næste vi gør at trække et nyt command card, og så er vi i gang med den næste tur. Jeg håber, det giver en god idé om flowet i Star Wars Legion.